som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb med Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os alle bede. Vor Gud og Far i himlen, en underfuld gave har du lagt i vores hænder, og vi takker dig for den rigdom, som du har givet os i dette barn. Og vi takker dig også, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvor du gør os til dine børn og skænker os helligånd med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag i nåde mod dette barn, som vi nu bærer frem på dit årsyn. Indlem det i din menighed og bevar det i dit samfund, både her og hissen. Amen. Jeg beder rejse her. Hør, hvad Herre Jesus Kristus siger. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Og derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Og de bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig, det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og Jesus tog børnene i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Og så vil vi nu hjælpe deres barn til hans velsignelse ved at døbe det i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Modtag det hellige korstegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Storm, Ladefod, Vestergaard, forsager den djævel og alle hans gerninger og alt hans væsen. Ja. Tror du på Gud, Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget. På tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud, Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, hyldets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Storm, Ladefod, Vestergaard. Jeg døber dig i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse, han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Vi skal nu sammen bede i fader vor for Storm, fader vor, som du også bliver hans barnebøn til sin far i himlen. Og jeg vil godt bede Andrea og fader om at lægge jeres hænder på Storms skud. I Jesu navn, fader vor, du som er i himlen, helliges vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og lad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. I som er
forældre og faderen til Storm, I kan nu bevidne, at han er døbt i faderens, søndens og helligåndens navn. I forældre, I ved, at I skylder jeres barn at fremme den kristne tro. I skal bede for ham, og I skal bede sammen med ham, for at han må blive i Kristus, ligesom han nu her ved dåben er indkodet i ham. I fader, I skal følge jeres faderbarn igennem jeres opvækst med opmuntring og omsorg. Og hvis det sker, at Storms forældre falder væk, før han er vokset op, der skal I